med Jessica. Ej. Nej, optag dem. I kender nok mig fra Facebook. Nej, fra YouTube. For Mads 203 for M. Det kan også lige gå ind på. Men det er så ikke mig, der laver det. Det er så hende. Det er Trine. Ja, men hvad optager den her? No. Ja, lad være. Vi laver en video. Ja, vi vil lave en video. Okay, vi skal præsentere alle i rummet. Ja, jeg hedder Mathias Damsgaard, og jeg bor på Nivingen 720. Kan du næsten ikke engang huske det? Okay. Nej, det er sygt. Okay. Jeg hedder Trine Sofie Andersen. Og jeg bor i Danmark, og mit hus er alle de steder, hvor dit hus ikke er. Og jeg sover i den seng, du ikke sover i. Godt. Og det er din store situation. Det er Jessica, hendes lækre. Hej Jessica, vent op. Yes. Jessica. Det er Jessica. Så venner. Sig hvad det hedder. Jeg hedder Jessica Damsgaard, og jeg er 14. Ja. Og jeg er alt, hvad du ikke er. Og jeg er søster til ham der. Han skører, som synger. Og jeg er søster til den i store poster. Ja, du kæmpe platter. De så lidt som platter. Og jeg er 15. 10 plus 5. Jeg kan regne. Hey, men er der lyd på? Ja, men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Vi vil gerne synge en sang. Nej, vi vil ikke synge det. Jo, den hedder Store Masser gik en tur. Nå, vel lige, jeg skal sige noget til alle 4. Store Masser gik en tur. Gik en tur. Store Masser gik en tur. Han skulle ned til bageren og købe nogle 3 brød. Ned til bageren og købe nogle brød. Han skulle fortsætte ned til bageren og købe nogle brød. Men til senere skulle han i første brød, men ikke god. Jo. Ej, jeg tror, vi stopper. Ikke min mand. Ja! Hygger med. Nå, vi ses. Jeg tror, det bliver min rock med. Hvorfor kan du det? Hej. Det ved jeg ikke. Hej venner. Hej. Nej, vi er ikke færdige. Mads, jeg sender dig køn under benet. Hvem er Mads? Nej, det er ikke engang det med engang til Mads. Okay, Mads, Nej, sender dig et køn. Mathias Slot, Jessica, hun elsker dig. Og den skal i hele verden, så alle kan se det. Se. Hej. Vi ses. Hvordan slukker man det her? Det går ned på den der stop. Ja. Stop.